Velkommen til projekt Microdoser. Et metodisk og selvvidenskabeligt eksperiment med mikrodosering af små mængder psykedeliske stoffer. I den her video, der deler jeg nogle af de personlige erfaringer, jeg gjorde mig, da jeg første gang valgte at microdose. Indholdet, det skal ses som rent informativt til studie- eller uddannelsesmæssig brug, og det er på ingen måde en opfordring til at bryde gældende lovgivning eller til at eksperimentere med ulovlige substanser. Velkommen til videoen. Den letteste del af det her projekt, det var at sige ja. Altså det at sige to-bogstavsordet ja, det var den lette del. For i kølvandet på det her ja, der fulgte der en lang række spørgsmål og overvejelser. Spørgsmål og overvejelser, som jeg følte, jeg var nødt til at forholde mig til. De her spørgsmål og overvejelser, de faldt ind i 3 overordnede kategorier. I den her kategori, der landede alle de overvejelser, som havde med mig at gøre. Altså med min krop og med mit sind og med min hjerne at gøre. Det var overvejelser såsom, er det farligt at microdose? Både sådan akut og i forhold til langtidseffekten, der måtte være. Kan jeg blive afhængig? Hvad gør det ved mig? Hvordan virker det? Og hvad sker der egentlig inde i min hjerne? Den her kategori, den samlede de overvejelser, som jeg gjorde mig i forhold til det praktiske og i forhold til de procedurer, der måtte være i forbindelse med at ville microdose. Det var overvejelser såsom, hvad skal jeg tage? Altså hvilket stof skal jeg tage? Hvor meget af det skal jeg tage? Hvor tit skal jeg tage det? Og hvordan skal jeg få fat i det stof, jeg skal bruge? Hvad siger lovgivningen, og hvad er eventuelt risikoen? Den sidste kategori, den handlede om mit økosystem, min familie, venner og arbejdsplads osv. Og i og med, at jeg vidste, at jeg ville lave det her projekt ud af det, og dermed også dele mine erfaringer offentligt, så var der yderligere en række overvejelser, som jeg var nødt til at forholde mig til. Det var for eksempel spørgsmål og overvejelser såsom, hvor meget skal jeg dokumentere? Hvad siger min arbejdsplads mon til det? Hvad siger min drengs mor til det? Og kan jeg straffes for at have dokumenteret, at jeg har indtaget et potentielt set ulovligt stof, også selvom det er noget, der er foregået for lang tid siden? Den første kategori, eller den første del, den viste sig at være den letteste at få styr på. For der findes faktisk allerede en masse materiale omkring microdosing. Og det er ikke kun andre personers anekdoter, men faktisk også i stigende grad videnskabelige publikationer. Psykedeliske stoffer, de er nemlig i høj fart på vej ind i det videnskabelige spotlight igen. Og det er ikke kun i forhold til microdosing, men sådan mere overordnet og generelt. Paul Austin, som lagde kimen til, at jeg ville i gang med at microdose, han står bag NGO'en og webportalen The Third Wave. Og The Third Wave er en kæmpe database for alt, hvad der er værd at vide om microdosing. Og det er alt fra guides til blogs til vlogs, wikis og videnskabelige artikler. Så efter nogle intensive uger med research, der kunne jeg faktisk sætte flueben ud for mange af de spørgsmål, der havde været i forhold til selve det at microdose. Jeg kunne læse mig til, at der er en generel enighed om, at doser af psykedeliske stoffer, så lave som der er tale om ved microdosing, er uden for de psykiske risici, der ellers kan være ved indtag af psykedeliske stoffer. Og en stor del af de psykedeliske stoffer, de er videre kategoriseret som ikke-giftige for det fysiske legeme og kategoriseret som ikke-afhængighedsdannende. Så det satte altså også flueben ved spørgsmålene omkring farerne, afhængighed osv.
I forhold til det praktiske og mere tekniske, så blev jeg faktisk også klogere. Jeg blev nemlig klogere på, hvilken protokol jeg skulle vælge i forhold til at tage mine microdoses. Det vil sige, hvornår og hvor tit jeg skulle tage en dose. Jeg stod dog stadigvæk tilbage med det helt store spørgsmål, nemlig spørgsmålet om, hvilket stof jeg skulle microdose, og i det lys ikke mindst, hvordan jeg skulle få fat i det. Den sidste kategori af spørgsmål og overvejelser, den var noget sværere at få svar på. Det var ikke noget, jeg blot kunne læse mig til. For der er ingen guides på nettet med titlen "Sådan fortæller du din chef, at du microdoser", eller "Er det okay at microdose, når du er far og har tænkt dig at fortælle det til resten af verden?" Heldigvis så havde min generelle research af emnet givet mig en ro i maven i forhold til mange af de spørgsmål, som jeg forventede at kunne blive mødt med fra mine forskellige venner, familie osv. Så med lidt nervøse sommerfugle i maven, så tog jeg en snak med min chef og fortalte ham om mit projekt. Jeg arbejder på verdens bedste arbejdsplads, hands down. Min chef, han var super cool. Han havde selv tidligere hørt om fænomenet, da det er ret udbredt at microdose i Silicon Valley og i tech-branchen, så han gav mig grønt lys i forhold til, at han nu vidste, at jeg var i gang med at mikrodosere som en del af min hverdag, og i den forbindelse på et tidspunkt også ville dele mine erfaringer omkring det. Det næste, jeg tog fat i, det var i Nina, min drengs mor og min ekskone. Vi har et fantastisk godt forhold, og vi deler alt i vores liv med hinanden. Så jeg havde en forhåbning om, at hun også ville støtte mig i det her projekt. Også i den del, der handlede om, at jeg ville dele det her med resten af verden. Og dermed også udstille mig selv, og altså hendes drengs far, i en situation, hvor jeg ville indtage et ulovligt stof. Vil du have det okay med, at jeg så fortæller historien? Og har filmet mig selv undervejs, og det her også, og sådan noget, og du i virkeligheden egentlig siger god for, at nu render der en mand rundt med din dreng, der... Ja, jeg vil godt have den afsluttende kommentar i det her interview. Ja, godt. What's next? What's next? Ja. Fordi det er jo det der også er, ikke? Ja, Nej, men det må du gerne. Ja. Altså, jeg har det også sådan, det er ikke sådan noget med, at du skal føle, at okay, så må jeg godt få lov at bruge det her, Nina. Altså, hvis jeg sidder herovre for dig, og du fortæller mig det her, og jeg synes, jeg skal jo ikke bestemme, hvad du skal gøre. Jeg er helt vildt glad for, at jeg bliver taget med på råd, og at jeg også har så stort et mandat, at jeg egentlig kan stoppe dig i nogle ting, som jeg måske ikke synes er gode for dig. Men nu er det som regel ikke nogle dårlige ting, du kommer med. Men, de er blevet bedre med årene. Ja, bestemt. Ja. Meget. Men jeg har det også sådan, at når jeg er involveret i det på den her måde, så har jeg det også sådan, at så er jeg jo ikke bare sådan en, der siger, nå, okay, er det den her eller den der. Men så er jeg jo en del af dit hold. Ja, så er du hende. Så bakker jeg dig op. Ja. Også hvis folk kommer og prikker mig på skulderen nede i Brugsen og siger, ej, er det dig, der har været gift med ham der? Inde på Instagram. Ham microdoseren. Ja. Oceanske microdoser. Ja, jeg har købt domænet. Har du det? Ja. Købt microdoser.dk. Har du det? Nå gud, kan man det? Nina var med, og med hendes støtte, der faldt der en kæmpe del af mit projekt på plads. Jeg delte også ideen og tankerne om det her projekt med min søster og med min bror, og med deres kendskab til det og deres accept, der følte jeg faktisk, at min sociale baseline, både med arbejde og nærmeste familie, at den var på plads. Med svar på rigtig mange af de her spørgsmål og overvejelser, så følte jeg, at nu var der en retning. Jeg følte, jeg var kommet langt tættere på faktisk at kunne starte mit eksperiment med microdosing op. Der var stadig et par ubesvarede, men relevante spørgsmål, der skulle besvares. De handlede om det her med at dokumentere det. Altså dokumentere, at jeg potentielt set gjorde noget ulovligt. Både i forhold til mit omdømme, men også i høj grad til eventuelt at kunne retsforfølges. Det gjorde jeg mig rigtig, rigtig mange tanker omkring. Så mange, at de er nødt til at komme i en video for sig, som omhandler både mit valg af stof til microdosing, om hvordan jeg fik fat i det, og hvilke forholdsregler og selvjustits jeg var nødt til at gøre i forhold til det her forløb. Hvordan det alt sammen videre gik, det kan du se i den næste video.
Du kan også både se og læse meget mere om det om microdose på microdoser.dk. Den her video, den er slut. Tak fordi du så med. Vi ses.